Hej. Det her skal handle om, hvordan slaveriet i Amerika var en af de ting, der førte frem til borgerkrigen. Der er mange andre ting, der også lå bag den her borgerkrig i Amerika, men slaveriet var absolut en af de vigtigste. På forsiden der kan I se en meget berømt bog, Onkel Toms Cabin, på dansk Onkel Toms Hytte, som faktisk er en af de mest solgte bøger nogensinde i Amerika. Den fik stor betydning for kampen imod slaveriet. I de senere år er den blevet noget udskældt, men det forandrer ikke det faktum, at det faktisk er en af de bøger, som var med til at vække modstand mod slaveriet. Slaveriet var udbredt i Amerika, i USA, efter uafhængigheden, i alle stater næsten, men absolut mest i sydstaterne. Og i nordstaterne, der kommer der gradvist en række forbud mod slaveri. Importen af slaver til hele unionen bliver forbudt i 1808, og en række stater beslutter sig for at forbyde slaveri. I kan se New York 1799, New Jersey 1804. Når der står New York 1799/1827, det er fordi, i første omgang så forbød man slaveri sådan på sigt, og sagde, at slaver, som var nuværende slaver, de skulle først ophøre med slaveriet efter en længere årrække, og så først i 1827, der forbød man slaveriet helt. Alle de her forbud, det betyder, at i 1820 så var der faktisk 320.000 frie sorte i Amerika. Og de fleste af dem boede selvfølgelig i nordstaterne. Men næsten ingen af de sorte havde politiske rettigheder, det vil sige, at de måtte ikke stemme til valgene. De var altså med andre ord i samme situation som de amerikanske kvinder. Så amerikanske sorte, selv i nordstaterne, var absolut ikke ligestillet. På billedet der kan I se et billede af en sort menighed, som er en del af en meget stor bevægelse, som sker i Amerika i den her tid, som hedder The Great Awakening, som handler om en religiøs opvågning, som man for øvrigt også ser i Danmark, sådan næsten på samme tid. En religionsopvågning, som fik stor betydning for de sorte også, fordi at det var et friplads, et frirum til at mødes med andre sorte. Der var modstand mod slaveriet fra sorte. I har hørt om Harry Tubman, som etablerer en befrielsesorganisation, kan man sige, som befrier slaver, eller hjælper slaver med at flygte fra slaveriet. Der var også nogen, der gik mere kontant til værks. Nat Turner, han er det mest berømte eksempel på det. Han er også, kan vi sige, sådan en slags udløber af The Great Awakening, fordi at hans baggrund for at gøre oprør, det var faktisk religiøst. Han mente, han havde fået en befaling fra Gud om at gøre oprør, og blev yderligere bestyrket, da han så en solformørkelse. Og på en meget symbolsk dato, 4. juli 1831, starter han sit oprør og samler en række medslaver og går ud og slår hvide ihjel. Som I kan se, så var der 51 hvide, der blev dræbt. I hævntogtet fra myndighedernes side, der var der flere hundrede sorte, der blev dræbt, deriblandt også Nat Turner. Ja, på billedet der kan vi se ham stå og prædike for sorte, som han prøver at overbevise om, at de skal gå i oprør. Der var også andre typer modstand mod slaveriet. De er sådan samlet under begrebet abolitionisme. Abolish, altså afskaf slaveriet. Der var både sorte og hvide abolitionister. Til venstre der ser I den mest berømte sorte abolitionist, Frederick Douglass. Han havde noget at have sin modstand i. Han var selv tidligere slave, og var en af de første, som fortalte detaljeret om,
hvordan det var at være slave. Som I kan se, så kommer der en hel række slavefortællinger op igennem 1800-tallet, så der er over 30 slavefortællinger i 1850'erne. Frederick Douglass, han havde en sådan meget kort besked til de amerikanske myndigheder: leve op til forfatningen, hvor der står, at alle har ret til at leve i frihed. Der var også hvid modstand. Der var også hvide abolitionister, og langt hen ad vejen samarbejder de her og er medlemmer af de samme foreninger. Og de første foreninger blev stiftet allerede i 1775, altså før uafhængigheden. Deres leder, den mest vigtige abolitionist op igennem 1800-tallet, bliver William Lloyd Garrison, som I ser til højre. Han stod for en principiel modstand, som man kunne sådan sige udmundet i budskabet skrotforfatning. Altså den forfatning, man havde, var ikke god nok. Der skulle laves en ny forfatning, som i højere grad tog hensyn til, at der var forskellige befolkningsgrupper i landet. Den hvide modstand var også pragmatisk, kan man sige. Man var egentlig bange for, hvad der ville ske, hvis man kom igennem med sine krav. Så derfor så havde man også andre måder at hjælpe imod slaveriet på. Man købte for eksempel Liberia i 1821 med statens hjælp i Afrika, og havde et program for at sende eks-slaver til Liberia på den måde. Det var ikke noget, der fik et kæmpestort omfang, men det var noget af stor symbolsk betydning. Så der var altså masser af modstand mod slaveriet, men sådan på forfatningsniveau og statsniveau, der var slaveriet en anerkendt ting. Man måtte godt have slaver. Der var stater, der havde valgt ikke at være slavestater, og der var stater, der havde valgt at være slavestater. Det måtte man selv vælge. Man havde i 1820 lavet et kompromis, Missouri-kompromis, i anledning af, at Missouri skulle optages som stat i unionen. Det var sådan, at når et område havde fået over 50.000 indbyggere, så havde de ret til at blive optaget som stat. Og man skulle så finde ud af, om Missouri skulle være en slavestat eller en slavefri stat. Og der var selvfølgelig delte holdninger, fordi at, som I måske ved, så stemmer man i USA's senat. Der har været stat 2 senatorer, og det vil sige, at hvis der kommer en slavestat mere, så kommer der altså 2 slavetilhængere mere i senatet. Og omvendt selvfølgelig, hvis det er en slavefri stat. Missouri blev en slavestat, men man lavede så et kompromis om, at hvis der kom nye stater, så skulle de fordeles efter, hvor i landet de var, om de var nord eller sydpå. Sydlige stater skulle have lov at være slavestater, og nordlige stater skulle være slavefri stater. Det kompromis, det kørte man med i 30 år indtil i 1850, hvor Kalifornien, som lå syd for linjen, ville optages som en slavefri stat. Det var slavestaterne selvfølgelig imod, og man indgik derfor et kompromis om, at til gengæld for, at Kalifornien skulle have lov til det, så skulle befolkningerne fremover selv bestemme staternes status, uanset hvor i unionen de lå. Så man kunne godt forestille sig en slavestat, som lå nord for linjen fra Missouri-kompromiset. En anden ting, der indgik i kompromiset, det var, at man vedtog loven om bortløbende slaver, hvorefter det faktisk var sådan, at slavejæger fra syd, de kunne tage op i nord og hente bortløbende slaver, og skulle have hjælp fra myndighederne til det. Så alt i alt så et kompromis, som ikke rigtig tilfredsstillede ret mange. En af følgerne af kompromiset så man få år efter, da Kansas skulle optages i unionen. Kansas skulle jo så efter kompromiset i 1850 selv have lov til at bestemme, om de skulle være slavefri eller slavestat. Og det, som I kan se på billedet, så kunne man absolut ikke blive enige om det i Kansas. Der var nærmest sådan en slags borgerkrig, hvor man skød på hinanden til politiske møder. På et tidspunkt var der 2 regeringer i Kansas. Og i det hele taget så kunne vi sige, at på mange måder så var det her sådan en slags forspil på den amerikanske borgerkrig.
Og man kan egentlig sige, at hele 1850'erne er sådan en slags opløb til borgerkrigen. Der var to gamle partier i USA, demokraterne og nogen, der hed Whiggerne. Og begge partier, de er faktisk splittet mellem en slavefløj og en frihedsfløj. Og det betød, at nogle gange blev der valgt præsidenter, som var for slaver, og andre gange blev der valgt præsidenter, som egentlig var imod slaver, men partierne kunne absolut ikke enes om at gå hverken den ene eller den anden vej. I den situation så opstod der nye partier, og det mest slagkraftige af dem, det blev republikanerne. De ville i første omgang begrænse slaveriet til slavestaterne, og dermed selvfølgelig gå imod kompromiset fra 1850, hvor at nye stater ville kunne være slavestater. De stillede op for første gang i 1856, og deres kandidat han vandt 11 ud af nordstaterne, og var faktisk tæt på at vinde det samlede valg. Så dermed så har de sådan ligesom vist, at de var en faktor, man skulle regne med. I 1858 der er der midtvejsvalg, og der stiller en ny kandidat op, Abraham Lincoln. Og han holder en meget berømt tale, som hver amerikansk skoleelev kender, den hedder A House Divided. Sådan kort sagt, så siger han, vi kan ikke fortsætte med det her. Enten skal vi vælge at være slavenation, eller også skal vi til at være en slavefri nation. Manden på billedet hedder Dred Scott, en slave fra sydstaterne, som var fulgt med sin ejer op i nordstaterne og var vendt tilbage til en sydstat, altså en slavestat. Han mente, at den tur frem og tilbage gav ham ret til at være fri, og han rejste en sag ved domstolen i 1847. Som vi kan se, så var den i næsten 10 år. Og den endte med, at Dred Scott han tabte sin sag, og den endte på en spektakulær måde i højesteret med, at højesteret faktisk bestemte, at han slet ikke havde ret til at føre sagen, fordi han var af afrikansk afstamning, som de sagde. Og ingen afrikansk afstamning kan være amerikanske statsborger, og kan dermed ikke rejse en sag ved en amerikansk domstol. Det var en sag, som ligesom trak linjerne meget hårdt op, kan vi sige. En anden, der trak linjerne meget hårdt op, har I hørt om allerede, John Brown, som jo laver sit terrorangreb, kan vi sige, i 1859. Vi er tæt på borgerkrig nu. I 1860 skal der være valg. Republikanerne stiller med Lincoln som kandidat. Demokraterne, det andet store parti, kan vi sige, på det her tidspunkt, og det er jo så de to partier, vi stadig har som de store partier, de kan simpelthen ikke blive enige om deres kandidat. De stiller med to kandidater. En, som vi kan sige er nordstatsdemokrat, som går ind for, at slaveriet skal begrænses, og så en sydstatsdemokrat, som går ind for, at det skal folk selv bestemme. Altså han vil ikke begrænse slaveriet. Der er kæmpe valgdeltagelse, faktisk den højeste valgdeltagelse nogensinde i Amerika. Og republikanerne, de vinder, mest fordi demokraterne er splittet. I kan se på satiretegningen der har vi de to demokrater, som sidder i hver sin østerskal, og Lincoln, han er klar til at spise dem en for en. Demokraterne fik faktisk flere stemmer end republikanerne, men da de er splittet i to kandidater, så vinder Lincoln. Den her udvikling betyder, at sydstaterne en for en vælger at melde sig ud af unionen. South Carolina er den første allerede i slutningen af 1860, og i løbet af foråret af vinteren 1861, der melder en hel række stater sig ud. Og det er det, som fører til borgerkrigen, fordi at nordstaterne med Lincoln i spidsen vil have sydstaterne tilbage i folden. Krigen starter i april 1861 med, at sydstaterne angriber et Fort Sumter i South Carolina. Det er sådan et unionsfort, altså et fort, som er ejet af den amerikanske union. Og de vil gerne have fat i de våben, der er derinde. Det starter eskalering til krig, som så var de næste 4 år, og kommer til at ende med, at de amerikanske slaver bliver frigivet.